Videoen i dag er blevet betalt og sponsoreret af Nvidia og ProShop. Hvad så sammen og velkommen til den her video her. Nvidia, de har spurgt mig, om jeg ikke havde lyst til at forklare jer lidt omkring deres nuværende RTX 3000 kort. Og det har jeg selvfølgelig lyst til, fordi jeg tænkte sådan en hel video, som også er sponsoreret, hvor jeg bare får lov til at nørde en hel masse igennem og forklare jer, hvad skal I gøre, når I skal ud og have jeres næste computer? Hvad skal I tænke på, når I skal have jeres næste computer? Og alt det der, det kan jeg rådgive jer i. Nvidia, de kan sponsre videoen. Alle er glade. Det skal lige siges, at det her det er ikke en anmeldelse eller noget i den stil. Det er lidt en gennemgang af kortene. Det vil sige, at hvis I gerne vil høre om, hvad for grafikkort, der sådan er bedst i forhold til visse brands, så er det nok ikke lige den her video, I skal se, for der har jeg mest fokus på Nvidia's RTX-kort. Men kom ind på stream, der er I også velkommen til at spørge om spørgsmål osv. Der er altid link ned til stream i beskrivelsen. Og lad os komme i gang med den video her. Hvis det er, at man går ind på ProShops hjemmeside, så har de selvfølgelig et stort udvalg af forskellige gamingcomputere, og der er alt fra 5.000 kroner til 29.000, og så får du altså en maskine, der sparker røv. Det, vi skal se på, det er, at jeg har valgt at tage nogle specifikke PC'er, alt i price range fra 8.000 helt op til 20.000 kroner. Fordi jeg tænker sådan, det er ligesom den price range, jeg vil mene, man skal være inden for, hvis det er, man skal købe en gamingcomputer. Og faktisk, så starter vi ud med den her PC her, og den bruger vi egentlig kun som eksempel, fordi jeg vil ikke købe den PC her, hvis det var mig. Fordi at den koster 8.000, men hvis vi ser på PC nummer 2, som jeg viser lidt senere, så er der faktisk et kæmpe spring i performance. Men lad mig lige forklare her engang. Den her Dutsu eSports Dragon, den har et 1660 Ti-kort, et GTX, ikke et RTX. Det vil sige, at det er faktisk et par generationer gammel, og det er faktisk noget gammel teknologi, den også bruger. Den har en i5-processor, også meget fin til gaming. Den har 16 GB RAM, de er også, som de skal være. En terabyte NVMe, det skal man også have. NVMe SSD, det er godt at have. Og så har den noget Dutsu RGB og Dutsu kabinet og sådan noget der. Det der med den PC her, det er, at den har 1660 Ti, som er GTX-kort, og det er den gamle generation, hvilket vil sige, at du får ikke lige så meget performance for dine kroner og øre. Går vi lidt højere op i pris for 2.700 kroner ekstra, så får du en PC med, i stedet for at den har en gammel i5-processor, så har den en af de nyeste Ryzen 5'er. Den har et 3060 Ti RTX, og så har den også lidt mindre plads og sådan der, og lidt af hvert. Men det der er med de to kort her, det er, at der er enormt meget forskel på dem. Jeg kender ikke lige helt prisforskellen i forhold til, hvis du skal opgradere. Man kan sige, du kan også godt gå ind og konfigurere PC'en. Det er det, der er lidt fedt ved de Dutsu-maskiner her. Hvis der er noget, du lige vil lave om, fordi du synes, at den spiller bare 90%, men du mangler lige at skifte et eller andet om, så den bare spiller 100%, så kan du gå ind og tilpasse den. Men grunden til, at man så skal vælge et 3060 Ti frem for 1660 Ti, det er, at prisforskellen er ikke så stor igen i forhold til performance-hoppet. Fordi at går vi nemlig ind på den side her, User Benchmark, som jeg lidt bruger nu her, fordi jeg har ikke så mange computer at gøre godt med, jeg er ikke Linus Tech Tip. Måske i slutningen af videoen, og i en anden video, jeg laver med Nvidia, fordi vi kommer nemlig til at lave tre videoer sammen, så er det, at jeg kommer til at sammenligne den PC, der står derovre, som er en af mine ældre Dutsu-maskiner, som har et 2060 Super, tror jeg det er. Min nuværende nye gamer PC, den har 3080 Ti, og der kan man ligesom se, hvor stor forskel der er. Det skal vi kigge på senere. Men i hvert fald, I kan se her, 1660 Ti vs. 3060 Ti. Prisforskellen, jamen der står $280, og der står $400 herovre, så den koster kun lige omkring 30% mere, cirka. Men hvis vi går ned her i performance gains, så er der altså 45% i FPS, i Average, eller GTA FPS, inden på eFPS. Det er sådan lidt, kan man sige, deres egen benchmark user FPS. Men Average FPS, der går der helt fra 85 FPS til op til 137, og bare det, man kommer over den der 100 marker der, i sådan noget som GTA for eksempel, det gør en hel del. I CSGO for eksempel også, du får også et rigtig fint average, kan man sige, FPS hernede på 338, men 378 er også lige den tak ekstra, og der ved jeg godt, der kun står 12% ekstra, men at man ligger et godt stykke over de 300, det er også rigtig godt. Og især det, man også skal tænke på, det er i forhold til, hvor lavt kommer FPS'en, og det er det her average low 0,1%, det er sådan 0,1% af tiden sådan den laveste FPS-agtig. Og den skal også være forholdsvis høj, fordi en ting er, at du har mange FPS i toppen. Men hvis du nogle gange kommer ned på 120 FPS, det skal man ikke bede om. Så desto mere i den lave ende, du har i CSGO, det er rigtig vigtigt, fordi du ønsker at komme under så lidt frames. Men som I kan se her på alle spillene, Overwatch har 84% ekstra, 80% ekstra på PUBG og 45% ekstra på Fortnite. Og der er rigtig mange af jer, der spiller Fortnite. Bare average FPS går fra 120 op til 207. Og det er ikke alene på grund af, at det er et bedre kort, men det er også fordi, det har det her DLSS-teknologi. Og DLSS, det er basically en teknologi, som Nvidia har udviklet, der gør, at selvom du har, kan man sige, et måske 4K gameplay, jamen så 4K, det er 4 gange så høj opløsning som 1080p. Det vil sige, jamen så er der også 4 gange så mange pixels, det vil sige, du burde få en fjerdedel af de frames, du så vil få i Full HD. Men fordi DLSS, det laver også noget, kan man sige, AI, der gør, at den selv finder ud af de pixels der, uden sådan, som sådan at render dem, så bruger den mindre grafikkortkraft på at vise, kan man sige, det samme billede. Hvis man så sammenligner sådan, kan man sige, rigtig 4K med DLSS, så er forskellen næsten, altså
ikke eksisterende. DLSS, det kan ikke betale så meget i 10p-spil, men har du en 1440p-skærm eller en 4K-skærm, jamen så kan du faktisk godt med god samvittighed gå ud og købe et 3060 Ti computer, og så stadig have det til at fungere, fordi DLSS, det bare virker så godt. Det kræver selvfølgelig, at du har et spil, der kan understøtte det. Det kan CSGO for eksempel ikke. Det kan Fortnite, og det kan Valorant, og det kan Rust og sådan noget der. Og Escape from Tarkov, men det kan CSGO ikke. Så der får du ikke så meget af det. Der er du nødt til, hvis du vil spille 4K, så skal du også have et rimelig mere beastigt grafikkort. Så man kan sige, at den her eSport Dragon her, som entry level, så er den fin nok, men det grafikkort her, det vil jeg næsten ikke bruge til nogen spil lige nu. Der var jeg næsten bare opgraderet med det samme. Så enten så skal I tage den her PC, og så sige tilpas PC og køb, og så gå ind og vælge et andet grafikkort. Man kan se her, det er dem, der er tilgængelige for det her build her, og det har også noget at gøre med strømforsyningen. Der er vist kun en... Der er en 700 watt. Man kunne tænke sig godt smide et større kort i. Men i hvert fald, hvis du hopper ind på Dutu Gaming Blaze, meget fed maskine, synes jeg selv. Den har en Ryzen-processor, det har jeg også selv i min gaming-computer. Den har et 3060 Ti. Man skal bede om det 3000 serie der. Det er så vigtigt, fordi at der er bare så meget mere performance for pengene. Mit er mit gamle 2080 Ti-kort, sammenlignet med 3060 Ti, det er vist, det er 10-15% bedre, men det kostede altså dobbelt så meget, som den gang det udkom. Det koster 10.000. Det her, det koster i dag, hvis man får det til en rigtig pris, omkring 4-5.000. Så PC'en har den performer næsten lige så godt som min 2 år gamle PC, men den koster lige så meget som det, jeg gav for mit grafikkort dengang. Så det er ret god value, det man får de kort her til nu. Det er også derfor, de er rigtig svært at få fat i, fordi at alle vil bare have dem, fordi de er så gode. I den PC her, der får du også et fint bundkort, et B550. Det kan godt blive lidt bedre, man kan sige. Det er lidt svært at identificere, hvor godt bundkorten er, men jeg mener, jeg har et X570 i min computer, og det er fordi, så understøtter det den nye Ryzen-processor, men så er det også lidt mere, kan man sige, entusiast motherboard. Det er ikke så god forudsætning for at overclock din CPU i den her, samtidig med, at det også kun er en box-køler, det vil sige, at det er den, du får med CPU'en. Det er sådan en lille, du ved, stålfan. Hvorimod, at her på, i den her, der får du en full-blown Dutsu-køler. Den er ukonfigurerbar i forhold til den her. Så derfor så vil du ikke kunne ændre den her boxkøler her, medmindre du selv går ud og opgraderer den senere hen. Hvis der er, der findes rigtig mange gode videoer, hvor der er, at de går ind og sammenligner de forskellige kort. Så hvis der er, I finder en PC, I synes er fed, jamen så gå ind og research lidt og se, hvordan kortene de performer. Fordi for eksempel, der har jeg den her video her fra Linus Tech Tips, der sidder og viser forskellen på et 2060 gammel GTX, et RTX 2060, som var den forrige generation, og så det her 3060 Ti sammenlignet med 3060'eren. Og grund til, at jeg har valgt en PC, der koster lige 700 kroner mere end de 10.000 mark, som jeg ligesom godt vil sammenligne med, det er fordi, du får det her Ti-kort her. Og det er altså bare langt mere value, fordi du kan se, at i forhold til 3060'eren, så får du altså næsten 100 frames mere i CS bare i gennemsnit. Så det vil altså være et kort, jeg vil gå efter, hvis det var, at jeg skulle spille CS. Det er en rigtig fed maskine til CS, og den mangler næsten ikke noget. Den er også rigtig hurtig ramt, hvilket man lige skal sørge for at gå ind i BIOS'en og så ret til. Mega fed maskine til pengene, det her. Vi har snakket lidt om de to maskiner her, og det vil jeg sige, det er sådan lidt definitionen af en entry level, fordi du får et rigtig stærkt grafikkort, der passer til alle spil. Det gør du ikke så meget i den her. Samtidig med, at du får ikke DLSS, når der er et GTX-kort. Du skal have et RTX-kort, især på det nye, så virker det rigtig godt. Du får heller ikke ray tracing, og det er ikke noget, jeg selv bruger i multiplayer-spil, men i singleplayer-spil, så kan det se rigtig godt ud, for eksempel GTA og så videre. Der ser ray tracing rigtig nice ud, fordi at den måde ray tracing fungerer på, det er, at normalt i spil, så vil en, kan man sige, en refleksion, det vil egentlig være noget, der er mere på mappet, og ikke noget, du sådan vil kunne gå rundt om og se solen skinne ned på, medmindre ligesom, at den er lavet til, at skulle vise den sol der. Hvorimod, at med RTX, så er det ligesom, at den ikke kun renderer det, der er foran dig. Det vil sige, hvis der er en sol bag dig, så vil det også kunne ses ned i spejlbilledet her på, hvilket egentlig er en meget avanceret teknologi, som man selvfølgelig bruger i film, og der kræver rigtig mange computer for at rendere i film, men det er simpelthen muligt at få lidt mere realistiske refleksioner i spil. Igen, ikke så vigtigt multiplayer-spil, hvor det bare handler om at være fokuseret og have højst mængde frames, men i singleplayer-spil, så kan det se nice ud. Lad os gå videre til næste PC her. Der er faktisk ikke den helt store forskel på de to PC her, udover at den er lidt pænere bygget. Der er en vandkøler på, der er en masse, kan man sige, RGB-lys fra Corsair af. Samme CPU. Bundkortet er heller ikke meget vildere end det, der er i Dutsu-maskinen faktisk. Det er stadig det der B550, vil jeg sige, at det er ikke et mega capable bundkort, hvis du skal overclock helt vildt og gøre det muligt med grafikkortet. Det er et meget fint bundkort til det nu skal kunne, ikke? Men ikke meget vildere end det. Derimod så har det så 3070, og i forhold til 3060 Ti, jamen, den koster 5.000 kroner mere næsten computeren. Er det værd at smide de 5.000 kroner med efter den? Igen, det kommer an på, hvad du skal. Jeg vil mene, hvis du skal streame, som jeg personligt selv gør med grafikkortet, jamen, du kommer til at miste nogle frames, når du kommer til at streame. Det kan være, at det er til 20 fps i Warzone eller så videre. Derfor vil et kraftigt grafikkort være lidt federe, fordi så får du
bare flere frames overall. Det skal være fordi, at du har lidt ekstra smidt efter en computer, men man for eksempel spiller du 10 PCS, 3060 Ti, 3070, der er ikke så stor forskel igen. Prismæssigt, så ligger de heller ikke i stor forskel. Det skulle mere være, at du har en mega fedt bygget computer. Bronze strømforsyning, den bliver lige opgraderet til en platinum eller gold, fordi så har du en lidt bedre strømforsyning, og det skal man heller ikke spare på. Men den computer her, den er egentlig mere, at den er ligesom, kan man sige, futureproof. Det vil sige, at man får lige pludselig fat i et større fedt grafikkort, så kan du smide det i. Får du lige pludselig fat i en større fedt CPU, jamen, så kan du også smide den i. Og du skal ikke tænke på, at kabinettet er gammelt eller det ene eller det andet. Derfor er det sådan, at du får en rimelig god computer her, der ligesom er bygget færdig, og som du også kan opgradere senere hen. Igen, det er muligt ind på Dutus maskiner. Tilpas dem lidt. Vil du gerne have et lidt vildere grafikkort eller et billigere et? Det kan faktisk godt betale sig. Du kan lige spare 700 kroner, hvis du tager 3060 Ti, og det kan i mange tilfælde godt betale sig, hvis du bare vil have en bedre bygget maskine. CPU'en, den kan du også opgradere. Jeg vil gerne gå efter en 12-kerner, hvis det var mig, fordi at er man oppe i de 15.000 kroner, jamen så brug det lidt ekstra. Eventuelt tag en 12-kerner processor, 3060 Ti, du får stadig en rigtig stærk maskine, og så koster den kun 1.000 kroner mere, og den er langt bedre til at arbejde på i forhold til at den har en bedre processor, og så er den også mere end god til at sidde og game på i forhold til grafikkortet. I forhold til de to Dutus-maskiner her, så har den også en større mængde plads, og den har 1 terabyte, hvorimod den kun har 0,5 terabyte. Det er selvfølgelig NVMe på begge to, og det betyder, at det går blazing fast. Så det skal man bede om. Men ja, overall, Dutus Deluxe Blaze her. Meget pænere PC end en Dutus Blaze gaming-maskine her. Og de er selvfølgelig på lager, fordi der er rigtig meget problemer med at kunne skaffe de her computere her. Især på grund af grafikkort blandt andet, og på grund af, at der bare er shortage på alting. Men især på grund af, at Photoshop, de har en rigtig god aftale med Nvidia, jamen så er det faktisk muligt, at du kan købe deres computer færdigbygget, hvilket jeg normalt ikke har anbefalet, men fordi Dutus maskiner faktisk er så pænt bygget, og fordi at det er næsten den eneste måde at få fat i grafikkort på, så kan det faktisk godt være en rigtig god deal. I skal ikke købe de der færdigbyggede PC'er, hvor man ikke kan ændre noget på dem bagefter. Gerne sådan her, der er bygget af rigtige mennesker. Så har vi top of the line til de 20 klik. Du kan selvfølgelig godt få en dyr PC igen. Det her, det er heller ikke det bedste grafikkort, der er. Jeg har selv en lille smule bedre grafikkort, men det er også et rigtig dyrt. Det her, det er TUF-serien fra Asus, hvilket jeg er stor tilhænger af. TUF-serien er egentlig ligesom et 3080 normalt, for eksempel deres Strix-kort. Meget det samme, koster bare, det har bare meget mere færre pris, og det er ikke lige de der 2-3% bedre, men du betaler heller ikke lige 5.000 ekstra. Du får en 12. generations i7-processor, hvilket er en lille smule bedre end Ryzen. Jeg vil sige, Ryzen er lidt bedre overall, men hvis det kun er gaming, vi snakker, så er det her top of the line. Du får 3080-kort, rigtig godt til, hvis du skal spille 4K og 1440p, eller du bare skal have maksimal frames i 1080p. Det er også begrænset, fordi for eksempel, jeg har et 3080 Ti-kort. Jeg spiller Warzone, det er et rigtig demanding spil, men spiller du sådan noget som CS, du får altså ikke noget ud af at købe 3080 Ti, så vil jeg sgu hellere købe 3060 og så bare spare pengene, og så ligesom, ja, eventuelt opgradere CPU'en og så videre, så kan CPU for eksempel lidt mere. Men det kræver, at du spiller nogle ret tunge spil. GTA for eksempel, det er et tungt spil, så der kan du godt finde ud af et ekstra, kan man sige, det ekstra grafikkort kraft, der er i det, samt at GTA også kan se rigtig godt ud i 4K med DLSS på, hvilket vil sige, at du kan køre frames, som om det er 1080p, men du kører kvalitet, som om det er 4K, hvilket er lidt, altså, futuristic shit. Du får det bedste af both worlds. Høj kvalitet, mange frames, det skal man bede om. Og det er det, der er fedt. Du skal ikke gå på kompromis, når du kører det der DLSS der. Du får også et lidt mere entusiast motherboard. Det er det her Z690, hvilket er sådan topserien inden for motherboard af Intel generation, 12. generation. Du får det en mega lækker vandkøler, en ZXT. Du får 16 GB RAM, 1 TB NVMe. Du får en gold power supply. Altså, der er næsten ikke noget her, som jeg umiddelbart vil ændre på. Er det muligt at få et lidt større fede grafikkort i? Jamen, så er der 3080. Du kan se, 3090 koster altså 10.000 kroner mere end 3080'eren. Det er ikke det værd. 3090'eren, det er kun for det bedste af det bedste, og det er, hvis du vil spille 4K på det allerhøjeste. Det er også derfor, der er 24 GB RAM i. Det er fordi, at det kræver, at du har, altså, du skal have et 4K-skærm med 240 Hz eller whatever, før det kan betale sig. Ellers så tag 3080'eren. Igen, vil man spare nogle penge, måske fordi den er ikke på lær, den her, men så kan du tage 3070'eren, og så kan du faktisk få den leveret meget hurtigt. Så det kan man også lige gå ind og tjekke på, hvis der er man nu undrer sig over, hvorfor man ikke kan få den. Jamen, så er det fordi, at de måske ikke lige er på lær, og så kan man ligesom downgrade den en gang og også spare nogle penge. Det kan jo nok også godt betale sig at tage de her Dutus-maskiner, som er rigtig gode, og så eventuelt hakke dem lidt ned en gang i forhold til performance. Igen, du får en 12-kerner CPU, du kan spare ved at få kun 10 kerner. Jamen, det kan også godt være det værd. Så tager du den der rammene. Dem er så ikke ændret så meget ved. De er sgu meget gode. Eventuelt kan du kan godt tage 3600 MHz. Det giver lidt mere, men du får også det der C der. Det har også noget at gøre med, hvordan rammene kommunikerer. Så nødvendigvis ikke det værd, men det kan det godt være. Også plads. Jamen, igen, der er ekstra, man kan vælge. Og det er så nemt, fordi du vælger bare ekstra, og så får du den bare smidt i sådan lidt gratis oveni, uden at betale store. Man kan også sidde og vælge strømforsyning og sådan der. Så der er generelt rigtig mange muligheder med at vælge både en videografikkort, men også en producer. Og det, der er med det, det er, at 30-serien no-brainer. Som sagt, mit 2080 Ti-kort, som der sidder i min nuværende streamingcomputer, som jeg bruger til at streame med, jamen, det kort, det er basically worthless nu, fordi de nye kort, de er nyere, og de koster det halve, og de kan det samme. Jeg tror, at 3070 er på niveau med mit 2080 Ti. Meget lidt forskel, men forskellen er, at det koster 4-5.000 i, kan man sige, retail price MSRP, hvor det her, det koster 10.000 kroner dengang i MSRP. Det var en del dyrere dengang, så det siger også bare lidt om,
om hvor gode de grafikkort her er, og hvor ligesom et big step, de ligesom har taget. Så jeg har gået lidt igennem de her forskellige computer her. Jeg håber, I blev lidt klogere i forhold til, hvad skal computeren kunne. De dyre computer her, det er, hvis I skal køre 4K og så videre, I skal køre noget meget demanding spil. Men fordi at for eksempel 3060 Ti grafikkort faktisk er så godt, som det er, jamen, vil du kun CFSP, skal du kun spille CS, skal du kun spille noget Valorant, skal du spille lidt competitive games, så er det faktisk helt fint, at du får en rigtig god computer til pengene. Går du ud og betaler lidt flere penge, du får flere frames, men har du i forvejen allerede 500 i CS, har du ikke som rigtig brug for mere. Jeg vil nok anbefale, at spiller du TVSP, GTA, CSGO, du streamer heller ikke, men 3060 Ti, mere end fint. Derimod, skal du streame, har du en 1440p-skærm, eller har du en 4K-skærm, og du ja, så gerne vil begynde at streame, eller du bare gerne vil have lidt, ved, lidt flere frames til de tunge games, hop op og køb et 3070-build i stedet for, eller 3080-build. Jeg vil faktisk sige, at 3070 Ti er nok det, sådan, det bedste kort, man sådan kan få til pengene, også fordi, at 3080 og 3080 Ti, de ligger op i en helt anden price range, og i de fleste spil, som I spiller derude, der kan I ikke få rigtig mere ud af jeres spil, medmindre det er, fordi I kører DLSS, og I kører 4K, og det ene og det andet, hvor det er, man virkelig får noget ud af det ekstra grafikkort power. Det var noget af en mundfuld at sluge med. Jeg håber, I kunne følge med. Ellers må I lige se videoen en gang til. I hvert fald, så håber jeg, at det her det var en form for guidance til, når I skal ud og købe PC. Hvis I har nogle spørgsmål ekstra, der var noget, I følte, jeg ikke lige svarede på i forhold til computer builds, jamen skriv dem gerne ned i kommentarfeltet, så vil jeg gerne forsøge at svare på så mange, som jeg kan. Og så tusind tak til Nvidia igen for at sponsorere den video her. Tak til ProShop også. Der kommer flere videoer med Nvidia og ProShop her den næste måneds tid. I næste video, der er det faktisk, vi kommer til at tage den PC der. En gammel PC. Ikke så gammel igen, men fra sidste år. 2070 super er der i den, og sammenligner den med min 3080 Ti her, så skal vi lige se, hvor mange frames der er, når man ligesom kommer op og får sådan en rigtig kongekort der. Følg med i næste video, og så bliver klogere på, hvad for grafikkort du kan vælge.